Hej og velkommen til Let's Play Oberkrebak episode 55. Som I kunne se i introen, så er der en hel masse i gang her fra morgenstunden af. Faktisk fra meget tidlig morgenstund. Og VVS-manden, han har faktisk været her siden i går aftes. Og han er i gang med at installere det her vandsystem til vores dyr. Og han er i fuld gang her, og over ved forerne, der er han også i fuld gang. Og det bliver mega godt op ved grisene og hvad hedder det, køerne. Der er, vi har så ikke kør endnu, men der er han færdig, så vi skal selvfølgelig op og lige kigge. Og jeg kan se her, der ligger noget rør og noget, så han er i gang hernede også, og det skal nok blive færdigt. Og så har vi en masse uld her, som vi lige skal have stillet ind til siden i hvert fald. Det skal i hvert fald ikke stå der, så jeg tænker, vi skal have det skubbet ind her, men det skal vi selvfølgelig lige have en traktor og en frontlæsser til. Og så skal vi lige op og kigge til, hvordan det der det ser ud. Så vi sætter lige et langben forrest. Og så skal vi op og se på den her bunker-silo, vi har fået lavet. Og hvis vi er tilfreds, så skal vi selvfølgelig have den betalt. Den koster så den nette sum er 12.000. Så ja, det er mange penge. Men dem tror jeg, vi får hjem igen. Det er jeg sikker på. Ja, nu skal vi lige herhen, nu skal vi bare se. Så går man herhen til det her lækre vand, som er trukket over fra og laden derovre er, som der var vand i forvejen selvfølgelig. Og så herud, og så aktiverer man lige en gang, og så bliver det her fyldt op. Så slipper vi for at køre rundt med den her vandvogn altid. Og lige snart den er fuld, så løber den der simpelthen tilbage igen. Sådan. Og det er bare mega smart. Vi løber lige op og ser op ved køerne, fordi der står den. Og gravmaskinen, den er der endnu. Ja, ham entreprenøren der, han er ikke lige den hurtigste til at... Men han selvfølgelig også skulle køre hjem med sin cementblander osv. Så ej, prøv nu at se her. Fed bunker. Vi kan så ikke bruge den helt endnu. Den skal lige stå og tørre i hvert fald indtil i morgen eller overmorgen. Det ved jeg ikke lige helt endnu, men det må vi lige høre ham af. Og så skal han selvfølgelig lige komme og rydde det sidste op her. Men lækker bunker. Så vi skal faktisk til at i gang med at klippe noget eller slå noget græs, men vi skal så sandelig også i gang med at så. Så vi skal have kørt noget digstate over på vores Mark 7. Men vi skal lige se det her system herovre selvfølgelig. Det der er den også klar. Vi kan selvfølgelig ikke lige fylde noget i, fordi vi har ikke nogen gør lige nu, så det er ingen grund til at jeg skal fylde det op. Men lad os komme ned og få fat i en frontlæsset traktor, og så vi lige kan få flyttet de her, hvad hedder de, uldballer, så de ikke står og får fugt, så får vi nok ikke så meget for dem. Og jorden, den er mega tæt på at være, hvad den skal være på en 4 grader, så det var ikke længe inden vi kan begynde at tænke på, at vi skal til at så og sådan noget. Al sneen er også næsten væk. Og næste opgave for entreprenøren, eller hvem det nu end bliver, det er at få hældt noget grus på det her, og få det jævnligt lidt ud, så det bliver ligesom det her. Og det skal vi selvfølgelig også betale for. Nu glemte jeg selvfølgelig, vi skal da lige ind og have betalt med det samme, så jeg går lige ind til min PC og laver en overførsel med det samme, fordi det er godkendt det deroppe, så han skal selvfølgelig lige rydde op, men det skal han også nok kunne gøre. Så vi skal lige ind her til vores PC og have ordnet det. Så fik vi det betalt, og han skulle nok sørge for at få ryddet op deroppe, så det går jeg ud fra, at det gør han selvfølgelig også. Så blev vi en silobunker riger, og VVS-manden der, han satser vi på, at det bliver omkring en 5.000, han skal have for at lave det her system. Så men så kan vi sådan set også sælge vores, eller vi kan bruge den til noget andet, vi kan måske transportere mælk i den, jeg ved det ikke, det må vi lige se, det er ikke, jeg ved faktisk slet ikke, hvad vi kan få for den, men det må vi vente og se, til vi når dertil. Nu skal vi i hvert fald lige have et par pallegafler på, så vi kan få flyttet de her, hvad hedder det, uldballer, så det er jo der, og vi hopper derind og kører, og så hæver vi lige dem en gang. Det var den forkerte. Det var der. Så her.
Der er et bump her også. Det kunne vi egentlig godt have gjort noget ved. Og prøv at se der, vi har snart en hel balle med æg. Eller palle, ikke en balle. En palle med æg, hvad vi kan få solgt. Og sådan en palle med æg, der, den giver vist rigtig godt. Så vi skal faktisk ned til forhandlerne og have hentet et bur mere, som vi kan stille hen. Fordi ellers så ryger de jo ikke over i. Jeg har jo endnu ikke lige fået tjekket med hensyn til det der mod. Om nu ser jeg, om jeg rammer her. Jeg rammer i hvert fald et eller andet. Er vi overhovedet i nærheden af den? Nu må vi lige prøve at se. Nej, det var vi ikke. Nå, skubber jeg. Nu går det helt galt. Nu skal jeg lige have justeret den, så den passer. Lidt oppe i højden. Den var der. Nå, den fik vi i hvert fald ikke ordentligt på. Ned igen. Vi prøver lige en gang til, ellers så må vi jo tag det ud fra. Jeg skal helt ind og have fat i den. Sådan. Vi skal ned og have hentet sådan et æggebue der med. Det er vi næsten nødt til at have gjort rimelig hurtigt. For ellers så ender det bare med, at vi den kaster ved siden af. Og det er vi ikke interesseret i. Så vi skal faktisk godt have tjekket, om vi skal have givet dyrene noget at spise. Men det tror jeg gør efter. Det kan godt være, at jeg gør det off camera. Det er ikke sikkert, at jeg tager det med i denne episode. Det har vi set masser af gange, så det er nok lidt mere spændende, at vi laver nogle andre ting, når vi filmer. Sådan, så stiller vi den her ind også. Ind ved siden af den anden. Og når vi har en god stak, jeg tror, hvad det, der kan være på vores trailer, der kan være mange på, fordi vi har en stor trailer jo. Og det kan godt være, at vi skal gemme dem lidt. I stedet for at komme af med dem med det samme, så gemmer vi dem. Vi skal lige se, hvordan priserne de ligger. Det ved jeg faktisk ikke, om de er gode eller dårlige. Men det skal vi lige have styr på, inden vi overhovedet begynder at tænke på at sælge dem. Så vi tager lige den sidste og flytter, fordi så er der i hvert fald plads til, at der kan blive lavet noget mere. Og hvis der er nogen, der har bemærket det, så er vi midt i foråret, altså spring nummer 3. Og før der kørte jeg med et interval på 3 dage i med seasons, og det fandt jeg faktisk ud af, det er alt for lidt. Så det har jeg lavet om til, at vi kører med et interval, der hedder 6 dage. 9, det er måske lige i overkanten for det her map. Så vi lægger ud med at prøve igen med 6 hele dage i hver episode, altså episode med forår, vinter, efterår og sommer. Og så prøver vi at se, hvordan det går. Skal vi lige drøne ned til forhandleren med det samme og købe så det æggebue, nu når vi har frontlæssertraktoren i gang? Det tror jeg, vi gør. Og det bliver mega spændende at se, hvad vi i grunden kan få for sådan en palle æg der. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange høns der vi har. Og det kan være, at vi synes, at vi skal have måske udvidet, så vi får flere høns, fordi jeg mener, at vi kun i den lille der, der kan vi vist kun få 100. Lad mig kigge en gang. Og han har stadigvæk snespred, eller hvad hedder det, en snerydderen stående der. Det kan han da vist godt til at få kørt op til, hvad hedder det, slukker lige en gang. Den kan han da vist godt til at få kørt op på hans depot. Nu drejer vi rundt. Så går vi lige og snakker med ham og får købt sådan en. Sådan. Den kostede den nette sum af 1000 euro. Det er faktisk en halv peber der affære med sådan en palle. Det synes jeg faktisk, det var dyrt, men så det kunne godt være, at jeg skulle til at kigge med efter nogle andre modeller. Fordi, eller forhandleren sagde også der, man sagde, det er jo helt vanvittigt, at det skal også så meget. Så, men okay, hvis vi kan bruge den igen og igen, så er det selvfølgelig ikke, fordi det er så galt igen, jo, sådan set. Så. Men det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan. Men det må vi jo så finde ud af. Vi har fundet på. Nej, det vil den ikke rigtigt. Det er vist en eller anden fejl 40 her. Ja, nu prøver vi lige at køre den ned der, og så en lille smule op, og så kører vi frem. Og så prøver vi. Der var den. Det er det der med at køre ind i traktoren her, som ser rigtig godt ud, når man sidder og kigger på mit spil her. Men det er faktisk rigtig svært at
at køre sådan. Fordi du har ikke den samme fornemmelse, som du normalvis, eller ikke normalvis, som du har ellers. Så, men skal du være med det? Jeg prøver. Nu kører vi op og stiller den her op ved siden af. Og så skal vi have fat i, hvad hedder det, vores gyllevogn. Gyllespreder, og så skal vi have spredt noget gylde over på mark 7. Og så må vi så se, hvor langt det rækker, det digstat, vi nogle gange har fået fra op, vi fik have hentet op på BGA'en. Det var det, hvor vi hældte noget, hvad hedder det, i. Så det er jeg lidt spændt på at se, hvor langt det rækker. Men nu prøver vi lige den her, den må vi jo stille, ja, den stiller vi herovre. Man skal ikke stå ind i den der, fordi så begynder det bare at putte i den i stedet for, det tror jeg ikke. Sådan. Og VVS-manden, han har lovet mig, han er... Lovet. Det er selvfølgelig svært igen at sige, hvis der er et eller andet, der driller. Men ellers så er han færdig til i morgen. Så i morgen skulle vi kunne bruge vores vandsystem også på hønsene. Og normalvis, så skal hønsene slet ikke have vand. Men det er en del af den her pak. Altså det er selvfølgelig et mod med at... med vand, at så derfor, og det gør det jo også selvfølgelig, normalvis så skal hønsene jo selvfølgelig have vand, altså hvorfor skulle de ikke det? Det var den forkerte, sådan, vi hæver den lige en smule der, sådan, og så skal vi have fat i, nu skal vi se, hvorfor en traktor skal vi bruge til det, det må være den store klas, vi skal have brugt, eller gang, ikke brugt, den skal vi bruge til at ind når Dijkstedt er kørt på Mark 7. Sådan. Så stopper vi den der og hopper ud. Og så skal vi over have fat i den her. Ja. Så kører vi. Men det kan nok godt være, at vi lige skal... holde en... Jeg skal altså lige have lidt at spise, inden vi fortsætter. Så vi parkerer lige her, og så må vi fortsætte, når vi har lige holdt en middagspause. Så jeg går lige ind og får lidt at spise, og så kommer jeg tilbage. Det var godt med et stykke brød og en lille bitte lur, som man er klar til at tage fat igen. Og jeg kunne se, at vores kære VVS-mand derovre, han er flyttet sig, eller han har kørt andet sted hen, eller hvad lige en gang, hvor er han hen? Ja, han er nede ved forerne nu. Så, men han har styr på det, så det er rigtig lækkert. Vi fortsætter så bare med vores opgaver, og det er jo selvfølgelig lige at... hvad hedder det, og komme til den her. Skal jeg se, om jeg kan få den spændt på. Det skulle vi gerne kunne. Det var ikke tæt nok på. Skal lige sådan. Så prøver vi lige igen. Og kan vi komme rundt der og få fat? Kan vi der? Og PTO'en skal vi lige have i. Så er slanger på os? Nej. Og så kører vi op til BGA-anlægget op. Vi kører lige udenom, prøv at se, hvor det er groet op her. Det er bare lækkert. Og så skal vi have smidt noget digstat på herovre på Mark 7. Om jeg kan da se, at... hvad hedder han? Entreprenøren, han er i fuld sving. Så det skal nok blive rigtig godt. Jeg er super glad for. Nu kan vi se, hvor meget vi kan få heroppe. Hvor mange liter der i grunden er. Men kan vi se, lige snart vi tanker. Så må vi så se, hvordan hvorledes med forbruget. Hvor meget sådan en den... hvor meget det bruger. Nu prøver vi at køre ind under den her, så vi kan få tanket lidt op her. Prøver vi lige at se, om vi... Nu er der 22.900 har vi. Vi fylder bare op. Og så ser vi, hvor langt vi når med det. Ja, der kan være 8.400 i den her, så... der er en... to, tre gange, tre, jeg er lige knap tre, så må vi se, om det er nok. Det håber jeg. Men det må vi lige vente og se. Og nu kører vi ud her, og så begynder vi lige så stille og roligt at køre noget på. Og vi skal lige lidt længere frem, og så skal jeg lige tjekke, at jeg kan ikke huske spredeviden, men vi prøver lige at starte en gang der, og så ser vi lige. Og så skal vi selvfølgelig ikke spille det hele, vi skal køre fremad her. Og ja, vi skal lige lidt længere ud til kanten, kan jeg se. Sådan.
Så tror jeg, den er der. Og så prøver vi at se, om vi kan... Det kan godt være, det skal harves ned, det her. Det ved jeg ikke. Det må vi lige... Det må vi lige have styr på. Om vi skal eller ikke. Men lad os se. Nu kører vi i hvert fald og får smidt noget gylde på marken her i en fart, og så ser vi, hvor langt vi når. Hvor meget vi har til. Så kan jeg komme rundt der? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Vi er nok nødt til lige at... Ah, den tager alligevel en god del. Den har taget lidt over... Ja, 2.000. Så jeg håber da, at vi har nok. Vi skal i hvert fald ikke rutte med det. Så vi skal have fuld gas her. Nu se, hvor meget... Hvis vi nu kan køre op og ned tre gange af læs, så er det, bliver det i hvert fald meget tæt på, at vi har nok til at køre dæk hele marken. Så det håber jeg på, at vi kan. Så jeg kører alt, hvad den kan. Træk. Det kommer til at... Ja, det kommer måske til at knibe lidt, det ved jeg ikke, men det må vi lige se. Nu laver vi godt nok lige lidt et overlap her, men det er desværre nødvendigt. Så vi kan se, hvor langt vi er kommet. Sådan. Og igen. Sætter vi den i gang. Sådan. Men jeg vil jo lige smide lidt musik på, og så få det her gjort færdigt. Og så ses vi på den anden side. Vi er ved at være færdige med at køre gylde på vores Mark 7. Det er gået over al forventning faktisk. Der er lige præcis nok. Der er måske lige lidt til overs. Jeg mangler så lige lidt over det ene hjørne herovre, men det er meget begrænset, hvor meget vi har for meget af digstate til at putte på. Vi kan lige køre en tur herop selvfølgelig. Og, så det skal vi i hvert fald gøre igen, og aflevere en silage op på BGA'en, så vi kan få noget dejligt digstat ud af det. Og det er i hvert fald en rigtig god, hvad hedder det, rigtig god forretning. Så stopper vi lige der. Der er lige en svat tilbage der. Jeg tror ikke, at vi kan hælde det tilbage derover. Vi har ikke... på gården nogle steder, hvor vi kan opbevare det. Så det kunne jo godt være, at vi skulle tage og kigge på det. Om vi eventuelt kunne få det på et tidspunkt. Så vi ikke skal lade det stå i den her. Jeg ved så ikke, hvor meget ren gylde vi har fra grisene af. Men det må vi lige vente og se. Det kunne godt være, at vi skulle investere i sådan en opbevarings... ting. Nu skal vi lige hen og kigge, fordi jeg så jo, at entreprenøren han var væk med hans gravmaskine, så han har måske været og ryddet op. Og, ja, det har han. Og han har også fjernet gravmaskinen, så vi skal lige ud og kigge igen. Ej, det glæder jeg mig til at få i brug det her. Det bliver super godt. Det bliver jeg rigtig glad for. Kanon! Så, men nu vil jeg lige køre ned og få den her vasket. Og så kan vi stille den på plads.
Så det, den er, det er ikke fordi, den er så forfærdelig beskidt, heller ikke jo, men vi kører ned med den her, og så får vi gang i højtryksrenseren, og så får vi det her spulet godt, og det er klar til næste omgang. Vi kører forbi her. Så kører vi ind der. Sådan. Og så holder vi her og hopper ud. Så har vi lige vaskeren. Hov, det var ikke den, vi skulle have fat i. Det var den her. Sådan. Så skal vi selvfølgelig, ja, hvis vi trækker sådan, den også bliver rigtig godt beskidt på dækkene og så videre, så prøver vi lige her om også. Ikke fordi det er så slemt på den her. Sådan. Så kan vi godt køre over og stille. Køre lige rundt her. Hey. Hvad sker der lige her? Hvorfor står den der? Jeg har da ikke kørt den ud.